Hej, jeg hedder Sara. Jeg har lige skrevet min femte krimi om kriminalassistent Louise Rick. Den hedder Hævnens Gudinde. Og det er den af mine bøger, der har gjort det allerstørste indtryk på mig i virkeligheden. Fordi den har været inde og grave ved mit mørkeste, mit dybeste. Det jeg faktisk slet ikke kan lide at se hos mig selv. Den er faktisk baseret på en rigtig hændelse. En mor holdt en fest for sin datter. Under festen der kom der en flok unge rødder og brød ind og crashede festen. Og da hun kom ud og bad mig om at gå og sige, prøv at høre, I er faktisk ikke inviteret, så slog de hende ned. Det er så alvorligt, at hun måtte blive hentet i en ambulance. Og den historie, den berørte mig ret dybt, fordi jeg tænkte, den der umotiverede vold, den fuldstændig urimelige vold, det satte så tankerne i gang, og i min historie, der går det endnu værre. Ved festen, der bliver moren slået ned. 12-årige Signe, hun løber efter hjælp, og hun løber lige ud foran en bil. Og senere samme aften dør hun. Og det fik mig til at tænke på, hvis det skete for mig, den der umotiverede rå vold, som fjerner det, der betyder allermest for ens barn, så ville jeg være fyldt med så meget had til de mennesker, der havde gjort det, at jeg er bange for, at jeg hver evig eneste dag ville have dem så meget, at de ville kunne mærke det frem til deres dødsdag. Og så var jeg bekymret for, om jeg i virkeligheden først kunne finde rigtig fred i det øjeblik, de ikke levede mere. Om jeg ville være i stand til at gå hele vejen og hævne min søns død. Det er blandt andet det, min bog Hævnens Gudinde handler om. Jeg er inkarneret krimifan. Jeg har altid læst kriminalromaner, lige siden jeg var barn. Jeg elsker det der med, at det er plottet, der driver en historie. Politiets arbejde og hele opklaringsprocessen, det er også det, der fascinerer mig, når jeg selv researcher. Og det er hele den proces, jeg elsker ved at være krimiforfatter. Jeg er ret sikker på, at grunden til, at kriminalromaner de er blevet så populært, det er fordi, at personerne har fået meget mere krop at fylde. De er blevet nogen, man kan identificere sig med, og det betyder noget. Nu er det ikke kun plottet. Og jeg er sikker på, at det er den udvikling, der har fået så mange folk til at hoppe med på krimivognen. Jeg har simpelthen de mest dedikerede læsere, og I skal virkelig have tak for alle de søde hilsner og mails, I har sendt til mig, mens jeg har siddet og skrevet. Det har betydet rigtig meget for mig, fordi Hævnens Gudinde er den bog, der har påvirket mig allermest under hele processen. Den, der har været stærkest og fået de dybeste følelser frem i mig. Og jeg glæder mig så meget til at dele den med jer. Jeg håber virkelig, at I vil kunne lide den,